Det er Bellevue Strand i Gentofte Kommune. Mit navn det er Mogens Vad, og jeg har bemyndigelse til, at vi er i dag. Og først der skal jeg spørge, er du SM Osama bin Abdullah? Ja. Og er du Samina Siddiq? Ja. Vi har henvendt jer til Gentofte Kommune, fordi I ønsker at indgå et ægteskab med hinanden, og jeres ønsker om ægteskab skal nu bekræftes. Ægteskabsloven fastsætter visse betingelser, der skal være opfyldt for, at et ægteskab kan indgås. Og da disse betingelser er opfyldt, så kan I indgå ægteskab med hinanden. Ægteskabet giver både ret, rettigheder og forpligtelser, og det forudsætter at et løfte om samliv i gensidig kærlighed, hjælpsomhed. Samina Siddiq til ægtefælle? Ja. På samme måde spørger jeg dig, Samina Siddiq, om du vil have Osama bin Abdullah til ægtefælle? Ja. Så efter I nu har erklæret, at I ville ægte hinanden, forkynder jeg herved at være ægtefolk. Tag blomsten. Nå, jeg skal til. Nogle rent praktiske ting, det er jo, der er vidner. Jeg skal bruge to vidner til at underskrive dokumenterne.